Oh, hi, alle zusammen! Hi. Ja, det blev faktisk ret akavet. Hvorfor? Den måde, jeg sagde hej på. Og jeg sagde bare hej lige så besigtigt, så det bliver lidt mere akavet. Ja, og hej alle sammen til den her video. I dag har vi en af mine følgere med. Skulle man nærmest kalde det, eller den måde, vi blev venner på? Ja. Vi blev venner. Var det ikke i det sidste fredags? Jo, det var på livestreamen. Ja. Og der... Nogle af jer ved det måske godt, og nogle af jer ved det måske ikke. Så jeg gå ind på streamen. Ja. Vi går ind og bare en random skumfidus. Ja, der var en skumfidus, der skrev til mig på YouTube. Ja. Jeg er dansende skumfidus nu. Ja, jeg kan ikke finde ud af at danse lige pludselig. Så skriv dog ordner med. Skal vi gå ind i den røde bus, eller gå sammen med den, nogen? Der er mange mennesker. Nej! Oh, nej! Højt også en kylling! Men er der? Kan jeg få den? Ja, så kan vi lave kylling eller Vi kan få... Vi kan få... få hot wings! Jeg tænkte mere på kylling eller men okay. Jeg tænkte også på chicken nuggets. Ja, så skal du bare skære den over i stykker jo, så får du jo masser af nuggets. Ja, det... Oh, hvorfor er der så mange af de her for... Er det her Jiao Ling? Okay, det vil jeg bare spørge på, hvad jeg sagde. Nej, jeg vil ikke så den her kylling ihjel, den er sød. Jeg vil gerne æde den. Jeg vil æde dig! Okay, lad. Jeg vil æde dig! Ej, nu må jeg jo ikke blive kvælet i savl, hvis det var det. Yes! Jeg redder en af mine skumfidusvenner! Yes! Se, jeg fik en af mine skumfidusvenner. En kiks. Jeg tænker, der er kort en anden vej, fordi jeg har ikke lyst til at tale om kiks og chokolade og alt muligt andet, jeg ikke ved, hvad er. Ja. Jeg vil have en skrumptus, og det skal være nu. Han kan være spændende en. Den er nok ikke i vandet. Nej. Men jeg tænker, at det er enten en frø, eller en... Jeg tror, det er en skrubtus. Så det er en skrubber kartofler med. Okay. Det er lidt mærkeligt. Stemme til at blive has. Har du slået nogen ihjel igen? Nej. Okay, godt. Jeg tror, det var en af mine venner. Rip. Din ven. Jeg håber på, at det her vil hjælpe. Her, værsgo. Ven. Jeg fik ikke sagt det til dig, men jeg hader dig. Vil du gerne have den her? Ah, hold det snask væk fra min mund. Kom her! Kom væk! Okay, nej. Er det her nej, din skoletaske eller vores? Er det min eller din? Jeg kan ikke huske, hvem der har taget den min her skoletaske. Min skoletaske, den er i hvert fald sort. Og den der, den er grå. Jeg har glemt min taske. Men heldigvis redde. Jeg tabte min på vejen. Det er ikke ej, så godt. Jeg hentede men nu skal vi lige fortælle en historie. Jeg ved kan du godt fortælle? Jeg vil gerne sidde med dig. Gå væk! Godt, vi ikke holder hænder. Det vil vi tæt på at bære. Ellers så kunne vi danse alle sammen rundt om juletræet. Eller rundt om juletræet. Rundt om bålet, skulle jeg prøve at sige. Kom, vi danser rundt om bålet. Kom alle sammen. Yay. Vi danser rundt om bålet. Vi går, når vi kan. Kom alle sammen. Hvad er det? Han har hængt sig selv. Yeah. Jeg tænker dig, jeg går den anden vej. Vi er nødt til at følge efter den der sign der siger cave. Den her vej. Jeg er en krabbe. Er du en krabbe? Sejt. Ja. Jeg har også lært at blive til en krabbe i skolen. Sejt. Ja. Så kan det være, at du bliver næste aftensmad. Ja, jeg har lidt smagt krabbe før, men jeg synes, det ser godt ud. Jeg har smagt krabbesuppe før. Smager det godt? Det smager lidt saltet, kan jeg huske, det var. Hvorfor er der politi efter os? Er der politi efter os? Åh nej, de kom efter mig, fordi jeg har dræbt så mange mennesker. Fuck! Fuck! Jeg gider ikke at være i fængsel. Jeg gider ikke at være... Jeg gider ikke at jeg skal være i fængsel på grund af dig. Fordi de tror, du er nej. Min medhjælper. Gå væk, Minecraft-person. Gå væk! Gå væk! Jeg beskytter dig.
Lad være med at spørge, hvorfor jeg er sommerfugle. Må jeg spise dem? Ja, det må du gerne. De er sjæle. Du er jo også en dæmon, så... Nu skal jeg lige fortælle dig en lille pinlig ting. Ja. Jeg ved godt, at jeg er en dæmondrag, men jeg har ikke lært at finde ud af sociale. Ja. Så derfor, du har lige spist en sjæl. Jeg tror faktisk på et sommerfuld sjæl. Har sjæl. Så du har allerede lige taget en. Og hvor, nu bliver... Hvorfor smager den så meget af passagenødder? Lad være med at spørge. Jeg bare gør dem... Lad være med... Jeg tænker, det er derfor, jeg... Jeg tænker, det er derfor, politiet var efter mig begyndte at slå nogle par mennesker ihjel, og så blev... Så lavede jeg dem til sommerfugle, der smagede sådan... De der... Ja, se selv. Ja. Yeah. Så det er derfor, jeg ikke... Du kan godt se det på mit ansigt, jeg er ikke sød. Jeg synes altså, du ser ret cute ud. Men er der lille søde mund? Hihihi, ingen vil opdage mig. Yeah, ikke nogen vil opdage mig. Så er vi tilbage. Og det var rigtig flot. Åh, så er der noget kød. Kød! Øv. Øv, desværre er der ikke noget kød. Og hvem er de der? Men er det kød? Du tager bare det der kød, Bigon, jeg kan ikke lide det. Det er Bigon, jeg er skumfidus. Men er skumfidus af, altså... Er gummibamser ikke lavet ud af sådan svin? Gummibamser? Altså gummi. Altså gummi, sådan der man spiser. Nej, det er lavet ud af slik. Slik, ja. Det er jo også slik. Ja, det er sukker, der er blandt sammen med noget andet, der giver det til at være sådan... en eller anden konsistens, og så sætter det æblesmag i, eller ananas, eller citron, eller appelsin, eller... Skal jeg vise dig, hvad han snakker sig? Jeg kan godt lide. Jeg er bedst lige den med æble. Sej. Dem kunne jeg godt æde en hel... eller... Jeg kunne godt æde en hel monstervinkum i bamsatten. Ikke på størrelse med det der rådyr, vil jeg da lige sige. Men på størrelse med hovedet, simpelthen. Det kunne jeg godt. Jo. Lad mig lige vise dig, hvad for en slik. Jeg kan godt lide at spise sådan gummi. Det gør jeg ikke. Godt. Den gamle campingvideo, jeg lavede på et tidspunkt, der pandede jeg. Jump. Sørens til. Ja, du skal sige for Søren. Så du faktisk den video? Ja. Yeah. Jeg bandt fandme meget. Du sagde, man ikke kunne komme i kamp her. Hvorfor er vi med masser af drenge? Fordi det er drengeklubben, og de vil gerne have som kæreste. Du vælger en af dem. Nej. Og jeg tænker, at jeg går ud, fordi jeg vil ikke have nogen af dem som kæreste. De er grimme. Og de ligner på mennesker, og jeg kan ikke lide dem. Jeg kan heller ikke lide ham, han er grimme. Hvor er du ond? Ham her anbjørn er meget sød. Ham her, du er meget sød. I gør? Skal vi ikke kysse? Jeg tænker nej. Jeg tænkte det der giver som et nej. Det der var et stort nej. Ja, et nej tak. Ah! Jeg skulle da vi beskytter hinanden, hvis nogen prøver at kysse os. Ja, jeg får da mine vinger om dig, som de kan kysse dig. Eller fuck, så kysser de mine vinger jo. Så vil jeg sgu da ikke. Ah! Ah! Kom væk! Kom væk fra satan! Kom væk fra satan! Ja! Yeah, jeg beder til satan om at gøre til at forsvinde! Ellers så danser jeg på hovedet af jer, når I dør. Sådan her. Det her betyder beskyttning. Det ligner bare ikke, at jeg beskytter dig lidt. Nå, vi skal hente... Er det det, I prøver at sige, dumme f***? Oh my god, du overlevede. Jeg har rød HP!
om noget! Jeg gider ikke at have den. Jeg æder den der, fuck det. Jeg spiser bare min ven. Så vil han at dø sammen med min ven, som der døde. Jeg vil også dø. Ja, så bliver det overhovedet ikke også, på grund af, at vi vil gerne vil dø, og så vil de andre, der leve, ikke? Kunne du ikke huske dengang, at vi spillede en camping sang, og så sagde jeg, at jeg vil dø, og så døde jeg? Ja, jeg sagde dig, at jeg gerne vil dø, og så blev det ikke mig. Så blev det mig. Jeg er et. Du spiser din familie! Nej, det var en idiot, som der har mobbet mig. Nå! Ej, den har kusset mig! Måske... Nej, fuck. Vi skal ud. Jeg vil ud. Ellers græder jeg, hvis jeg ikke kommer ud. Godt. Lad os lige prøve at finde stedet, hvor det er. Jeg tænker det her. Ja, der er ramløs lille dæmondrager, der gerne vil ud og brænde mennesker og spise dem. Ja. Det der er det eneste, jeg ved. Det er det eneste. Undskyld jer, der er mennesker, I frygter mig nu, på grund af, at jeg er tørst efter blod og sådan noget. Der er roligt, jeg er ikke vampyr. Jeg er nødt til at finde... Okay, er det der... Hvem tør at ofre sit liv? Er det den rigtige vej at tage? Okay, du har mest liv. Vi prøver dig. Okay. Det er mig, der er låst. Er det den rigtige vej? Ja, det er. Okay, godt. Det er den rigtige vej. Ui! Ej! Det er lige så lov som mig nu. Ja, hold da op. Du blev fandme forskrækket af at se en væg. Nej, jeg så et monster. Det er godt med dig, Johanne, fordi der er kun væg. Åh, den her er en væg. Siger du, jeg lyver? Nej, det er der rollespil. Det er der rollespil, okay? Det er rollespil. Oh. Det er sgu da meget federe. Ja, det lyder mere sjovere sådan, hvis det var fuldmåne. Ja, så kommer der bare ulv. Hvis man er. Lad mig lige se, hvad der er her. Var det dig, der slog nogen ihjel herinde? Kan vi lige lukke teltet i gang? Okay, sluk kameraet. Sluk dit kamera, okay? Lad os lige se. Er det dig? Bare for at være sikker. Nej, jeg tænker ikke, det er dig, begynder det. Det dufter ikke som dig. Nej. Jeg dufter slet ikke af korrupt død. Så nej, det kunne jeg da. Det dufter mere af chokolade. Og mit blod er heller ikke rødt, det er lilla. Så det kan heller ikke for mig. Og jeg har allerede mine to ben, og det der er fandme ikke mit ben. Det der ligner nogens... Det der ligner lidt min døde brors ben. Nå, er din bror også? Ham der er lilla og sort! Nej, han er lakrids. Og ham er jeg ved at spise med en skumfidus med. Det giver mig til at tænke på noget. Jeg har fundet ud af, hvem det er. Det er Oliver! Oliver? Jeg skulle lidt noget på min musik. Er det Oliver? Ja. Det vidste jeg slet ikke, det var. Og jeg ved heller ikke, hvem Oliver er, så... Hvordan ved regnen lige nu giftig, egentlig? Er det på grund af, at der er en vulkan tæt på? Det er fordi Gud er sur på os, så tisser de på os. Tænker du, det er derfor? På grund af, at du er jo kommet ud af dæmonverdenen. Leder de efter dig? Jeg er kommet direkte for helvede af. Jeg er sådan lidt en fange dernede, så det er derfor, jeg er heroppe på overfladen. Gud, du er stadigvæk en... Okay, ingen gang dæmonerne kan lide mig. Jeg blev sgu da fanget dernede, jo. Bare rolig. Det er helt fint. Det skal alt gå. Engler og guder kan ikke lide mig, og dæmoner og tjævlen kan heller ikke lide mig. Eller det ved jeg faktisk ikke. I hvert fald kan jeg lide dig. Kun en skumfidus kan lide dig. Altså som en... Det er fandme sødt! Ingenting. Jeg vil bare kramme dig. Nej. Kammer.
Vi skal ikke kysse. Det er sådan her, man gør. Man står ved siden af hinanden. Ja. Jeg er blevet kidnappet! Nej! Åh, oh, nej! Yeah! Jeg er en af hjørnerne. En af hjørnerne? Okay. Og der går rundt i hjørnerne, og jeg er næsten ved en af kanterne. Men er du ved så? Er du ved sådan en sten? Ja, bare sådan en stor sten lige der. Og så en lille sten derovre. En lille sten. Jeg tror faktisk, jeg tæt på den der. Men jeg vil trappe dig. Er der en stor sten? Jeg synes, det er stor. Jeg tror, jeg er tæt på. Jeg tror faktisk, jeg er tæt på det der skur, eller den der hule der, eller så er jeg sådan... Tæt på den, de der store, ting. Det gør jeg sådan en sten. Ja, for at kigge rundt i hjernen der. Nå, det er en sten skærm, det skal jeg tro ikke. Hvis du kan. Åh, oh, der! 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 Jeg var derude der. Oh. Ja! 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 Du er fri! Tror det var faktisk et godt sted. Åh, oh, nej. Fuck. Jeg vil ikke dø! Au. Oh. Nej! Hurtigt! Åh, oh, det var på. Holy shit, og mand. Og når regnen stopper, så løber du direkte efter mig, okay? Ja. Fordi mørket kommer efter os nu. Jeg ved ikke, hvad den anden, jeg kan heale dig. Nej, kan du ikke. Jeg er skide såret. Grøn af, jeg kan virkelig ikke tåle vand. Ja, jeg kan godt forstå, at du ikke kan tåle vand, og jeg kan heller ikke blive gået en skumpidus, og normalt... Jeg er en dæmon, ja. Og mit svagpunkt er at få vand. Ja, oh, oh my. En vingehår. Altså... Skulle... Altså... Slik kan normalt heller ikke tåle vand. Jo, men du kan stadig jo spise dem. Men det smager bare lidt mere så mærkeligt. Vandet. Vandet, ja. Du ved. Nu står vi med at regne. Ja, kom. Så er du ude, kom. Så løber jeg efter mig. Fordi nu skal vi væk. Ja. Op på den der! Så? Mhm. Lad os se. Lad os se, hvis vi overlever. Pas på med at finde. Hvorfor kommer der mørkt vand op? Jeg kan ikke lide det. Jeg tænker, det er Satan, der kommer. Åh oh, nej, det er ham der. Det var ham, der gav mig en ring. Som jeg havde tænkt mig at sælge, som jeg har solgt. Sejt. Hvordan så den ud? Det kan jeg ikke engang huske. Kan du ikke engang huske det? Der var lave sten og så op. Lad os håbe, der ikke er nogen klamme Satans søn her. Du greb! Er det Satans søn? Nej, det er det ikke. Han har ikke nogen. Nå, er det Satan så? Er det en dæmon? Nej, det er et grimt menneske. No, de er sådan! De er sådan! Hans eneste ting. You do. Ej. You attack us, poison us. You don't understand. I was only going to help. I am innocent. I'm going to... Han fortæller alt om, han er innocent. Og så han prøver at redde os liv. The people I killed the first night were out to get you. I didn't poison. Er det dig, der har snydt mig? Du kidnappede dig selv med